Hej alle sammen, og velkommen til endnu en ny dag. I dag så er det dag 5, men jeg er faktisk ikke helt sikker. I hvert fald så er vi stadigvæk i Barcelona, og I har nok læst på titlen, at vi skal lave noget sjovt i dag. Og noget lidt grænseoverskridende, og noget rigtig mærkeligt faktisk. Men jeg tror alligevel, det bliver meget sjovt. Jeg kan godt lige hurtigt forklare jer omkring, hvad det går ud på. I hvert fald så er planen i dag, at vi skal fri til Sofie. Ja, det lyder måske lidt mærkeligt til jer, som godt ved, at hun er min bedste veninde. Og det er faktisk også rigtig, rigtig mærkeligt. Planen var simpelthen, at jeg ville prøve at flirte med hende sådan hele dagen. Eller jeg ved ikke helt, i hvert fald nogle timer. Jeg vil i hvert fald vække hende op, så vil jeg bare være sådan mega sukkersød og mega fløde og flirte med hende og sådan noget. Og det bliver rigtig, rigtig mærkeligt bare alene i sig selv. Men når jeg så har gjort det i nogle timer og kørt den rigtig, rigtig langt ud, så er planen så, at jeg vil gå ned på knæ. Og så har jeg simpelthen været ud og købe nogle forskellige ting. Så jeg har simpelthen sådan en her, og så vil jeg simpelthen gå ned på knæ. Og så vil jeg spørge hende, om hun har lyst til at være min bedste veninde. Så det jeg nu vil gå op og gøre, det er, at jeg vil gå op og tage en butterfly på. Så jeg vil gøre sådan lidt fint i tøjet. Jeg vil gå ud og købe hende en croissant, sådan så at jeg kommer med morgenmad på sengen. Og jeg vil gøre et kapbad klar med nogle roser, og der skal være blomster, og der skal være rosenblade, og der skal være stearinlys, jeg tænder, og alt muligt fancy. Så det bliver sjovt. Så jeg tænker, at vi prøver at gå op og købe en croissant nu. Okay, så jeg har simpelthen købt en croissant nu, og han gav mig simpelthen også en ekstra kage med ham tjener. Så det er jo fint nok. I hvert fald, så vil jeg smutte op på værelset nu. Sofie ligger og sover. Klokken er sådan 9:15, jeg ved ikke helt, om man kan se det. Den er 9:15. Nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Jeg har også sat mit GoPro op som skjult kamera. Det her kamera, det kommer også nok til at stå som sådan en skjult kamera. Men ja, nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Sofie, du skal stå op. Ja. Nej, Sofie. Sofie, vågn nu op. Men Sofie, du har sovet mega længe. Klokken er 9:30. Klokken er 9:45. Sofie, se hvad jeg har til dig. Jeg har også været morgenmad til dig. Hvad? Jeg synes bare, at du så lidt fint. Jeg har været sød og været morgenmad til dig. Er klokken? Ja, lige så er klokken 9:45. Vil du ikke have noget morgenmad? Det er en croissant, og så en kage og noget melon. Så hvad laver du? Ikke noget, jeg prøver bare at være sød. Har du sovet godt? Ja. Men jeg er træt, og du vækker mig. Og det er ikke fedt. Nej, men klokken er ret mange. Du sagde, du gerne ville ned i poolen i dag, jo. Ja, men de andre dage har jeg da været bare at sove til klokken 10. Ja, klokken 11 og klokken 12. Jamen, det var bare, jeg havde bare lavet morgenmad til dig. Jeg tænkte bare, at du måske ville have noget. Jeg har ikke fået sådan en gaffel. Skal jeg have nogle gaffel til dig? Det var også meget fint, altså. Ja. Nå ja. Hvad? Hvorfor? Det er bare... Sofie, er du klar til at starte vloggen ud egentlig? Ja. Okay, jeg tænder lige højt mit kamera 2 sekunder. Hej, og godmorgen, venner. Og velkommen til en ny dag. Ja,
endnu en ny dag. Yeah. Og i dag har vi ikke rigtig noget på programmet, så vi skal bare ned til poolen. Yeah. Klokken er lidt mange, så der er ikke rigtig sket noget. Og jeg tror bare, det er sådan en dag, hvor vi er på hotellet, så det bliver super nice. Jeg glæder mig super meget til at komme ud, for der er 31 grader i skyggen. Så vi skal helt klart have noget farve i dag. Der er rigtig varmt, tror jeg. Der er rigtig varmt. Og jeg kan se det derude. Super nice. Det bliver en hyggevlog i dag. En hyggevlog, ja. Lige præcis. Så det bliver rigtig, rigtig hyggeligt og dejligt og nice. Ja, se med. Skal vi ned til poolen? Ja. Oh, nej. David, hvad laver du? Værsgo. Jeg kunne godt tage at åbne døren. Jamen, jeg vil bare være sød. Har du kortet? Ja. Perfekt. Det bliver svært at få Rolf med dig ned, Sofie. By the way, follow på Instagram. Hvor blev du af? Vent på mig. Sådan der, så er vi simpelthen her. Okay, vi er simpelthen kommet ned til poolen nu, og vi har taget nogle billeder til Rolfs Instagram. Ja, det kan lige komme op på skærmen her, så kan I lige gå ind og følge, hvis I ikke har gjort det i vloggen for 2 dage siden. Og der vil selvfølgelig også være link til vores Instagrams, altså vores Sofie som min, ned i beskrivelsen, hvis I har lyst til at gå ind og følge. Det kan være mega nice. Men vi skal egentlig bare sidde og sole os her ved poolen. Ikke også, Sofie? Mm-hmm. Du sidder lige og kigger på billeder af Rolf, som der kommer op på Instagram. Og der er ret lyst, så du sidder under din trøje. Men vi skal i hvert fald bare sidde og sole os, så det er super lækkert. Okay, så jeg er lige hurtigt gået lidt væk fra Sofie. Hun ligger derovre og soler sig. Og jeg har tænkt mig at købe en drink til hende nu. Og så må vi se, hvad hun siger til det. Oh my god. Okay, så jeg har simpelthen bestilt 2 pina colada til os. Og så kommer der en tjener med dem over og giver os den, når vi ligger over ved poolen. Så det bliver rigtig spændende at se, hvad hun siger til det. Hvad mener du? Har du bestilt drinks? Ja. Altså jeg tænkte bare... Men hvorfor? Ser det ikke lækkert ud? Det kan godt være. Nej, jeg synes bare, vi skulle prøve det. Fordi vi har en bar deroppe og sådan noget, så tænkte jeg bare... Vi kunne bare prøve det måske. Det smager da meget godt. Det smager godt. Hvad er det? Pina colada. Vi har lige fået bestilt nogle drinks. Ja. Så det var rigtig er den ikke lækker? Jo, den er super lækker. Skål. Wow, så det er virkelig dejligt. Mm. Det er sådan lækkert pool og drinks og sådan lækker udsigt, ikke? Super nice. Og farve selvfølgelig. Jeg tror, jeg vil blive lidt brun. Ja. Samme her. Skal vi finde noget pizza eller sådan noget? Og så skal vi bare lige have noget og få mere farve. Ja. Det lyder som en rigtig god plan. Vi har lånt vores badedyr ud. Og det er super sødt, Rollo, og hun er super glad for ham, hendes far, og jeg tror, at farens ven eller sådan noget kom og spurgte os, om hun ikke måtte lege på ham. Og det varmer vores hjerte virkelig meget, at de vil lege på ham, fordi vi har svært ved at lege på ham hele tiden. Så det er super sødt, hun er super glad for ham, og altså, det er så kært. Jeg kan sige, at jeg har slet ikke gået for det. Og jeg tror, at Rollo er glad, så det er super nice. Klokken er blevet lidt mange nu. Klokken er sådan, det ved jeg ikke. Det er i hvert fald aften, jeg står udenfor lige nu. Det her, det er sådan et bryllupssted, fordi på hotellet, der kan man blive gift og sådan noget hver lørdag. Man kan blive gift om lørdagen, de holder sådan noget bryllup noget. Så man kan simpelthen blive gift, og derfor så tænker jeg, at det her, det vil være det perfekte sted til at gå ned på knæ for Sofie. Så i hvert fald, så er jeg gået udenfor. Jeg har min ring i lommen, I kan lige prøve at se den her. Så sådan her ud, og så er der så, sådan at man kan åbne den, og så er der en ring indeni. Jeg har sat et, eller det har jeg ikke sat op endnu. Men jeg kommer til, jeg tror jeg sætter et skjulkamera oven på den der stolpe, sådan bag den der plante, og så kommer hun til at stå derover. Og så sætter jeg det her kamera op, som jeg filmer med lige nu, det kommer til at stå derover. Mine ting her, dem gemmer jeg nok sådan bag ved bilerne, sådan, så hun ikke ser dem. Deroppe, der er selve hotellet, og jeg har sagt, at hun skal prøve at komme herned her om 5 minutter. Hun er lige på toilettet, så hun kommer her lige om lidt. Jeg er sådan en lille smule nervøs, jeg har ikke prøvet at lave sådan en her sindssyg prank her før. Jeg håber virkelig, det kommer til at gå godt, og jeg glæder mig til at se hendes reaktion. Det håber jeg, at I gør derude. I hvert fald så sætter jeg det her kamera op derovre i, sådan så at der kommer fra 2 vinkler, derfra og herfra. Og lyset, det skulle meget gerne være fint nok her, tror jeg. Så jeg håber på, at det hele det bliver godt. Jeg ved ikke lige, hvordan lyden den bliver, men jeg håber også, den bliver fin nok, og at man kan høre, hvad det er, jeg siger, eller så sætter jeg sådan en undertekst på. Men det finder vi ud af, om det bliver godt. I hvert fald, så kommer hun nok lige om lidt, og jeg sætter de her op som skjult kamera. Hallo? Ja, skal du det ved jeg ikke. Hvorfor er det, vi ikke bare er ved poolen som normalt? Jamen altså, vi har været ved poolen hele dagen, tænker jeg bare. Så det var... Bare... Jeg har jo aldrig rigtig været her. Det er det der, det mærkeligste. Jeg synes bare, han var sådan lidt flot og sådan noget. Det er også meget, meget fint, men altså... Det er faktisk fordi, jeg har sådan lidt en ting, jeg gerne vil spørge dig om.
jeg har sådan en... Det her. Jamen, jeg vil bare gerne spørge, om du har lyst til at være min bedste veninde? Hvad fuck? Er det det her, du har lavet hele dagen? Ja. Sådan... Det har været super mærkeligt på morgenstunden af. Ja. Altså, kræver du et svar? Ja. Var du forvirret? Ja, det er så mærkeligt, det her. Ja. Er det mig? Ja, ja, det kan man godt sige. Men altså, den der æske der, det var ikke din. Nej, men det, ringen, det er måske det. Ja. Ja, det er jo meget fint alt sammen, kan man sige. Ja, var det ikke også et flot sted og sådan noget? Ja, jo, det var god morgen. Ja, men det var så lidt. Hvad synes du om drinksen? Ja, de var gode. Ja, det er jeg da glad for. De var specielt, men de var meget stærke. Ja, det var de. Er der stået at skjule kameraer for dig? Ja, der er et derovre. Og der er, hey! Et, der er også et dernede. Der bag planten. Ja, det var meget fint altså. Så der er det var der hele dagen. Hvad for noget? Ja, kameraer. Ja, ja. Og de gange, hvor du sådan har troet, vi har vlogget og sådan noget, det har bare været sådan lige for at underbygge, at... Det var en prank. Nå, hej venner. Så er vi rykket ind. Ja. Det er simpelthen fordi, vi vil gerne snakke om det her. Jeg ved ikke, vi skal sige det sammen, eller hvad vi er. Men vi er venner. Yeah. Og vi er bedste venner, og vi har gået i klasse sammen i 2 år nu, og vi skal ind i vores tredje skoleår sammen. Ja. Yeah. Og vi er egentlig bare meget tætte. Og det er det, der er. Vi er gode venner. Yeah. Og det forbliver vi med at være. Ja, der har været rigtig, rigtig mange kommentarer omkring, om vi var mere end det her, og om vi var kærester. Og det er vi ikke. Der har været sindssygt mange kommentarer med, hvordan kan det være, at I tager på ferie sammen? Hvordan kan det være, at I sover på hotelværelse sammen? Og ting og sager. Og det er simpelthen fordi, vi har været bedste venner i de her 2 år nu. Vi er meget tætte sammen. Vi kan godt sove i seng sammen, uden der skal være noget der. Vi kan godt tage på ferie sammen, uden der er noget. Det er sådan ting, der er. Når vi bliver lidt ældre, så er det lidt nemmere at forstå. Men nej, vi er ikke kærester, og det kommer vi aldrig nogensinde til at være. Fordi David og jeg, vi har svaret godt sammen, sådan et bånd sammen, og det behøver vi ikke at ødelægge på grund af, at der skal komme følelser og sådan noget ind. Præcis. Og det er noget, vi har valgt sammen. Det er sådan, det forbliver med at være. Altså, præcis. Der kommer ikke noget der, og det håber vi også, at I vil kunne forstå på en eller anden måde. Fordi det er også lidt træls, når man har noget ved siden af, at det så hele tiden kommer til en på ens Davids YouTube. Min Instagram. Ja, din Instagram, min Instagram. Det kommer som kommentarer. Sådan, altså. Det kan godt gå hen og ødelægge ting, vi laver ved siden af, hvilket ikke er så herrefedt. Altså, vi sidder jo sådan hver aften og læser kommentarer på vores videoer, og det skal jo ikke være en hemmelighed, at vi synes, det er en lille smule irriterende, at 80% af alle kommentarerne der er i kærester. Er i kærester. Hvorfor sover I på hotelværelse sammen? Er I kærester? Er I kærester? Er I kærester? Altså, det er der overalt, og det er bare sådan rimelig træls at se, I fordi ja, det irriterer lidt en. Det kunne være dejligt, hvis I kunne finde ud af, at vi bare venner, og så bare sådan have det fint med det. Fordi for os er det fint nok at læse, men for dem, vi nok kommer til at være med fremover, snakker vi for begge parter af, er det ikke så fedt at læse. Men vi er rigtig gode venner, og vi nyder at være på ferie sammen. Det er super fedt, at I alle sammen følger med i hvert fald. Og grunden til, at vi ligesom sætter os ned og laver den her lidt afslutning på den her video her, hvor den er en lille smule lang, og hvor vi ligesom forklarer det her, det er fordi, at vi vil gerne slutte det her med, at I alle sammen skriver det, og at der skal ikke være nogen misforståelse med, hvad der sker. For ligesom at give jer en ordentlig forklaring, så er Sofie min bedste veninde, og David det kommer er min til. Bedste ven. Og det kommer han altid til at være. Ja, lige præcis. Ja. Så der er ikke mere der, og så, det var super fedt. Det har været en, jeg har ikke vidst noget om det her, men det har været en super fed prank. Jamen jo tak, det var også lidt sværere. Det var lidt mærkeligt, men altså, ja okay. Jeg tror, vi har fået et budskab frem, det håber jeg. Ja, lige præcis. Ja, det var det var det, jeg tænkte. Ja, jeg der håber, var et budskab inden i det. Pranken er kommet frem. Morale og berettermodel for hele videoen, og det hele er der. Husk at like. Og følg os på Instagram. Ja, lige ned i beskrivelsen. Navnet. Lige ned i beskrivelsen. Yes. Så det kunne være fedt. Men i hvert fald, så ja, lige præcis. Og der er ikke mere i det. Er nice. Men i hvert fald, jeg tror det var alt for den her video her. Ja. Så det var lidt anderledes. Det var ikke rigtig en vlog det her. Det var mere bare sådan en dag, hvor jeg lavede en prank på Sofie, og hun vidste ikke rigtig noget om det. Der har også været lidt vlog over det. Vi vlogger nu, ikke? Jo, lige præcis. Hej. Men det var i hvert fald meget sjovt. Det var ret grænseoverskridende, og det tror jeg også godt, man kunne se på videoen, at det var lidt
det var rigtig akavet for os begge to, fordi det, ja. Det er ikke noget, som vi er interesseret i. Interesseret i overhovedet ikke. På den måde. Og så sådan noget med badekar og blomster og sådan noget fra David til mig. Ej, det fungerer ikke for mig. Det er der ikke lige. Sådan noget romantik der. Nej, det er ikke lige. Nej. Men jeg håber i hvert fald, at I har nydt videoen, ja. Og at I vil smide med et like. Og så, som vi sagde lige før, så er der Instagram lige nede i beskrivelsen, som I kan gå ind og follow. Der er en masse feriebilleder og sådan noget. Og så håber vi, at I vil sidde med igen i morgen. Hej hej! Hej hej, venner!